fast bare nu skal jeg godt efter. Nu er vi vågne. Nu er vi i gang. Kampen er startet. Det her er det sidste kamp af i løbet. Ja. Der er ikke noget, vi lægger os ikke ned for, vi er døde. Nej. Kom nu, mand. Vi har ikke lavet her det første kvarter. Så nu er vi i gang. Nu skal vi være her. Er I med? Ja. Bliv oppe. Ja. Det eneste, I laver, det er at løbe mod det fucking mål. Vi andre, det skal gå i lang hele tiden. Deres forsvar sejler. Det skal vi spille på. Ligesom vi spiller på os. Er I med? Ja. Det skal gå i lang hver gang. Og I løber jer selv ihjel. Han gælder midtbæk. I skal løbe jer selv ihjel. Der er tre mand. I kan bruge dem. Kom nu. Ja. I sover. Selv på dem. Og så får sendt den langt. Og skyd nu. Og I kan se jer. Den fucking vind her. Skyder I på den der lille bæv. Er I med? Ja, man. Hold op, man. Ja, man. Hold op, man. Skyd på ham. Kom, hver gang. Hver gang. Vi skal arbejde jer selv ihjel. Vi får ikke noget i dag. Vi tager det selv. Er I med? Ja! Drenge! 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 Drenge